Altså, der er en stor stolpe der er væk. En stor original, der er væk. Og måske også større, end vi næsten troede. Jeg synes, det meste gik i stå. Og jeg havde ikke troet, at det ville tage så hårdt på mig. Men når nogen dør, så er det jo uopretteligt. Der er ingen vej tilbage. Jeg vidste godt, at han var syg. Og jeg troede ikke, det var så tæt på. Vel? Men det var det så. Jeg savner ham virkelig af helvede til. Men jeg har ham jo herinde et eller andet sted. Og du får hans sange. Og sangene også, ja. Hvordan var han som ven? Fremragende. Dejlig ven. Skøn ven. Vi kunne snakke godt sammen. Havde jeg vist ikke lige typen, som man kan stole på. Synes vi var det, som jeg kalder for sjælsbrødre, ikke? Det er et meget godt dansk udtryk, i stedet for at sige soul brothers, ikke? Det var det, vi var, også lidt bagefter faktisk, selvom vi ikke så meget til hinanden. Men de 10 år der var vi, altså som alle orkester, der starter og bliver ved, ikke? Som vi gjorde, så kommer man ind bagved, som andre normalt ikke gør. Det er sådan set den relation, jeg tænker på, og som jeg bliver ked af, når jeg tænker, at han er død. Han var sgu så dannet og klog og sjov. Altså vi grinede, halvdelen af tiden grinede vi jo, og det er der jo stor klogskab i, ikke fra min side, men fra hans side. Når vi var færdige med showet der, så ved 12-tiden, når vi var rundt i byen, om det så var Vejle eller Hobro eller hvad fanden, så skulle vi jo altså lige ud og have et par øller, ikke? Og de stunder der var jo fantastiske, synes jeg. Der er vi jo hele verden og grinede enormt meget. Og så det var en god tid, den der. Vi havde tillid til hinanden indtil det uendelige, så han vidste også godt, at han kunne sige hvad som helst til mig, og det kom ikke videre. Han havde ikke attituder på den måde. Okay, han gik måske ikke i det smarteste tøj, hvor jeg måske havde lidt smartere dress, end han havde. Men altså, det var trods alt mig, der startede med den her, men nu har jeg så overtaget den så meget, så folk tror, at jeg æber efter, og siger, ja, det gør jeg. Det er fint nok. Er du med, Langhorn? Han havde jo en sjov vane med, at alle folk fik jo øgenavne. Det har du sikkert hørt. Han kaldte jo også mig von Gulenberg. Von Gulenberg? Gulenberg, ja. Jeg hed bare Petersen. og Erik hed Clausen. Der var ikke Erik og Leif. Det var Clausen og Petersen. Men vi sagde jo Kim. Vi sagde jo ikke Larsen. Så det er mærkeligt. Impresario, det kunne han godt lide. Andre kalder det manager, men han kaldte det impresario, fordi det havde en italiensk reference. Jeg fik desværre ikke noget øgenavn ud, og han kaldte mig den skildrede halvsvensker. Det er jo rigtigt nok, jeg er både skildrede og halvsvensker. Det var lørdag aften, og ballet det var næsten forbi. Kys og sympati, og en smule jalousi. Udenfor var månen fuld af mælkevarer, lå på lurer. Nogen delede bare hjem, andre tog på nat og gadeture. Han har en god melodisk år. Simpelthen. Og nogle gange, når han diskuterede, fordi det var absolut ham, der var den største del af vores melodik i det hele taget, så sagde han, Jønsson, du er ikke så god til A-stykker, men B-stykker. Kom med nogle B-stykker. Magisk. Simpelthen. Også rent teknisk, det skal jeg skulle helt til at sige. Teknikeren taler tit om, det er ligesom om, der går en motorvej ud af kæften på ham, ikke? Det er helt fantastisk. Det fantastiske ved Kim var, at hans stemme blev bedre og bedre.
med årene. Han har jo fuldstændig en fantastisk stemme. Og altså, du hører den første Gasoline-plade, og så af de sidste af hans egen plade, der kan du mærke, at stemmen den bliver større og større, varmere og varmere. Han kunne synge 50 koncerter i stræk, og han brugte maven rigtigt, som sanger skal gøre. Og han har aldrig gået til saunavis. Han har bare gjort det. Til igennem punkt for punkt. Jamen, han var jo en gudsbenådet spillemand, og det stod jo ikke stille på ham, så længe han var vågen, altså. Og melodisk kunne han jo ryste dem ud af ærmet, altså, og havde et eller andet lager et eller andet sted i baghovedet. Om lidt er det forbi. Vil du se det, du vil? Og han havde en bestemt forestilling om, hvor en cirkus skulle se ud. Blandt andet ville han have en linedanserinde. Og hende fandt vi frem nede i Tyskland. Fordi han var besat af den der linje, hun gik i stå på sin line. Den skulle med. På sin line i et sanseligt sekund. Men så lige pludselig, så kom den linje der med, om det fik du set, hvad du ville, og fik du hørt. Og så var den jo hjemme. Rimer på hjemlig hygge og billig vin. Mine damer og herrer, Gorillaerne har nu fornøjelsen at præsentere. Det var faktisk først, da vi laver noget, der hed Gorilla Gala, hvor Gasoline spiller sidste gang. Det første der min tid faldt. Der kunne godt se poesien i det, og hvor flot det var. Men da jeg så senere hen også kommer til at arbejde lokalt med Kim, så kan jeg jo med det samme mærke den power og det store vingefang. Solen den går ned over gaden. Stemmerne for tus, mørke lyd. Vi spiller bold mod facaden. Og så med et, der ryger min død. Han forstod det heller ikke selv, hvad det egentlig var, han kunne. Jeg kan huske en af de senere sange, store sange, han kom med, det var Moder Jord. Og den sagde han, den kom bare til ham. Han skrev den bare ned, og han kaldte sig selv et medie for det. Han bare var et medie, det var ikke ham, der havde lavet den, det var bare kommet. Så han var meget ydmyg omkring sine evner og sit talent. Velsignet af den, som sidder med ved dit bord. Du min dejlige moder jord. Han havde den der lettere leg med ordene, som han gjorde enkle. Det var ret flot nogle gange, så ramte han virkelig godt. Jeg kender ikke nogen, der kunne det så godt som ham. Der var en gang, der ville jeg jo gerne være professor, ikke? Så gik jeg på gymnasium og alt sådan noget. Og så senere hen, så synes jeg, så var det ikke så skægt alligevel, vel? Så fik jeg sådan mere lyst til at køre på tommelfingeren gennem livet. Sådan at tage en chance i stedet, ikke? I stedet for at blive så fandens etableret. Det er koldt, og jeg er langt hjemmefra. Og jeg savner min mor og min far. Kære biliste, tag mig op. Tag mig op. Tag mig op. Han var elskede at læse de der store romaner og de store historier. Og så destillerede han dem ned til en 3 minutters popsang. Det var han sublim til jo. Nej, ved du hvad, jeg vil sige som Pontoppidan, han sagde det. Han er en af sine, Henrik Pontoppidan, som er min yndlingsforfatter. Han siger et sted, han er en dame i De Dødes Rige, tror jeg nok.
Hun siger, jeg har gjort mig gode venner med ulykken, for den ved jeg kommer. Jeg synes, han skulle læse Sadie Smith og Murakami, og for eksempel 2, som jeg nævnte. Og han nævnte, jamen du skal også huske de gamle klassikere, jamen dem har jeg læst 3 gange igennem. Altså, og jeg behøver ikke læse Lykke-Per, det er en god roman. Fint. Ja, man kunne jo sammensætte sådan nogle ord og få det til at fungere, som om, at det var der noget, vi selv havde fundet på næsten. Og sådan havde det også over for mig. Altså, når han kan synge Manana, håber vi får i morgen med, så er det jo sådan en poetisk måde at sige, jeg håber ikke, jeg dør altså, inden i morgen. Han kunne komme afsted med at sige meget på den måde. Han kunne skrive sange, som Folkedybet tog til sig. Og Kim var en del af Folkedybet. Han var i virkeligheden på nogle stræk meget almindelig og straight. Og så havde han en overbygning på det, hvor han var idealist, og hvor han var kompromisløs, og hvor han gerne ville skubbe til normerne. Og når han lavede sin sang, tog han jo ikke kommercielle hensyn, eller hensyn til Folkedybet. Men han havde så stor respekt og glæde ved Folkedybet, at når han destillerede sin egen overbygning på det ned, så kom det ned til noget, som betød meget for mange mennesker. Tak for sangen. Han var et politisk menneske jo, altså han havde holdninger til alt, og han stillede spørgsmålstegn ved alt. Så ved jeg godt, at sådan en hyggelig aften som den her, den skal man ikke spolere med politiske udtalelser. Nej til nedskæring. Og ja til øl, fisse og hornmusik. Au, grøn sisse. Det var fedt. Det lærte jeg faktisk meget af. Jeg er selv for eksempel demokratisk og politisk interesseret, men hans spørgsmålstegn altid ved, og lige hvis alle går en vej, skal vi så ikke lige holde øje med det, der sker derovre? Udadtil var vi ikke så politiske. Vi var jo politiske på den måde, at vi blev indigneret, når man trådte på de små i samfundet. Jeg kan ikke forstå, hvad en regering skal være godt for, hvis ikke det skal være for at støtte de svage, for de stærke skal nok klare sig selv. Ikke? Det kom blandt andet til udtryk ved, at vi for eksempel i vores orkester, lille orkester, der delte vi jo lige over. Ikke? Det vil sige, at roadierne tjente lige så meget som stjernerne på de 4 stjerner på scenen. Ikke? Der var der mange andre orkester, der tænkte, hvorfor det? Men det er da meget naturligt, fordi så har vi de mest privilegerede roadies, de vil gøre alt for os, fordi de får samme løn. Det er meget, så simpelt er det. Altså, det er vores politiske standpunkt, ikke? I didn't mean it, my friend. I didn't mean it, my friend. Når man blev venner med ham, som jeg var heldig at blive der, så er der ingen grænser, så alt er åbent. Og tilliden er enorm, og åbenheden enorm, og ellers kan man heller ikke være venner jo, altså rigtige venner vel. Men det er klart, at det koster at være Kim Larsen, den offentlige Kim Larsen. Der bliver du nødt til at beskytte dig lidt. Eller det ved ikke, om man bliver nødt til, men det bliver han nødt til. Fordi hvis vi kommer ind på en bar, hvad vi gjorde ofte, så er det jo, så går snakken jo i stå, så helt stopper, han bliver overfaldet, og der går lige et kvarter, inden vi kan trække, eller han kunne trække vejret. Og på den måde bygger han jo en skal op, og det går så videre til interessen for privatlivet, hvor han også bygger en skal op. Hvad? Det vil jeg ikke fortælle dig. Hvorfor? Tilhører privatlivet. Okay. Tag ikke fejl af, at Kim havde jo et privatliv, ligesom vi alle sammen har, og det var der ikke nogen, der skulle blande sig i på nogen måde, vel? Og var heller ikke interesseret i, at man kom selv for langt ind. Altså, det tror jeg. Jeg tror også, det var derfor, han havde jo meget med at kalde folk efternavn og øgenavn, og det tror jeg har været sådan en måde,
ikke at involvere sig, ikke? De senere 10-15 år i sit liv, så bliver han meget, meget privat, altså. Og bryder sig ikke om altså mange mennesker. Altså det lyder jo lidt mærkeligt, fordi han kan jo sagtens stå på en scene og spille for 10.000, men det var noget helt andet. Der lavede jeg bare det, og nu er jeg spillemand, så nu spiller jeg. Køb bananer her hos mig. Og folk har altid så gerne ville kende ham, og bag og facaden og sådan ting, og det bedste, man kan gøre, det er bare at lytte til sangene eller læse teksterne, så får man virkelig et stort indblik i hans liv. Det er mig, der har drømmene med til dig. Hvis man er interesseret i det, man kan også bruge sangene til noget andet, men hvis man vil bag manden, så er det meget tydeligt, at han skrev, hvad han oplevede. Jeg kom til verden på 5. sal. Min far var tosset, min mor var normal. Hvornår var han sværest at være sammen med? Jeg ved ikke, om han var svær at være sammen med. Det ved jeg egentlig ikke. Altså, han kunne være kompromisløs, men også omkring ham kendte, hvis vi snakker om det musikalske værksted. Vi vidste også godt, at han blev nødt til at være den, der havde final say på tingene. Det kunne også nogle gange være stridspunkter, men jeg tror faktisk, det gjorde vores musik mere spændende. Ellers kan det godt være, at det var blevet for poppet, hvis det kun var mig og Kim, der bestemte. For vi er poppedrenge, altså vi kan godt lide god popmusik. Kim kunne godt være tvær, ikke? Men jeg synes ikke, jeg vil ikke sige, at han var det her dejlige udtryk, og sådan, jeg kan ikke komme på det lige nu. Knævogn, det var det. Kim kunne godt være lidt knævogn i det, indimellem. Ved du hvad, nu skal jeg fortælle dig en ting. Og ved du hvad, det får du at vide lige nu, ikke? Fordi hele den der krammermoral, som du står og krammer ud med lige nu, ikke? Den rager mig en papand, du. Fuldstændig, du. Og hvis vi går ned med fladet økonomisk, du, så er jeg fuldstændig ligeglad med det, du. Og hvis pengene vælter ind, så er jeg også ligeglad med det, du. Og det har jeg sagt mange gange, nu siger jeg til dig også, du. Der er ikke gået bingo i det foretagende her, du. Og det gør der heller ikke. Han ville jo leve på en sten. Han ville aldrig gå på kompromis med de ting. Han var fuldstændig flinterne ligeglad med penge. Det var ravet med skid. Og så kan jeg godt forstå, at han bliver rasende, når nogen kommer og siger, jamen du har jo tjent så meget, og der er noget med, du har, altså du og der, og sådan, hvad rager det jer, altså? Men det er klart, det bliver han spurgt til, og det bliver han prikket ind til, at nu har du så mange millioner, og du kan nemt have dine holdninger og sådan ting. Det irriterede ham. Og jeg kan måske godt forstå, at han bliver spurgt til det, men jeg kan også godt forstå, at det irriterer ham, fordi at det var et oprigtigt hjerte. Han var idealist, og det var sgu så fint. Og det blev der sat spørgsmålstegn ved, når de borede i det på den måde, og det irriterede ham. En gang var jeg en vred ung mand. Nu er jeg bare en sur gammel stodder. De sidste 4-5-6 år blev han rigtig god til at acceptere sin popularitet og folkedybets fornøjelse ved at høre ham. Og han var god til at give udtryk for det. Og jeg kan huske i turbussen på et tidspunkt, vores trommeslager Langhorn, han kom med sin mobiltelefon med en optagelse i en skoleklasse, der sang De smukke unge mennesker, som var blevet sendt til ham. Og det blev han glad for. Han blev rigtig god til at tage imod og give udtryk for sin glæde ved sit værk. Velsignet er den, der sætter sig ned. Det er en dag, hver et solskinsvejr. Og søde vor, så er du nær. Nu vil jeg glemme rent, at det var vinter. Nu vil jeg gå og købe hyacinther og bringe dem til en, som jeg har kær. Han ville spille, så længe han kunne, og det var meget vigtigt for ham at spille den sommertur. Og det gjorde vi jo også. Og jeg ved ikke, hvor det kom fra, men han ville.
Jeg tilbød ham mange gange i forløbet og sige, skal du ikke lægge det ned, eller vil du ikke hellere prioritere anderledes, eller vil du ikke have fri, og du ved. Men det var det, han ville. Og jeg snakkede meget med ham om det. Jeg gik til ham, fordi jeg ville vide, at det var det, han ville. Og det ville han. En ægte spillemand. Alle siger, man skal være så moderne, men desværre. Det hele kører så hurtigt afsted, at man ikke rigtig gider følge med. Jeg tror, at det, der drev ham, var simpelthen, at han kunne ikke lade være. Altså, det var en fuldstændig naturlig ting på ham. Hvis ikke han havde en guitar eller et sted, hvor han kunne sidde og synge, så ville han blive tosset. Men med den trafik, som vi har i dag, kom vi sikkert lige så hurtigt frem og tilbage. Det var helt naturligt for ham at arbejde så meget. Det var helt utroligt, altså. Det var til det sidste en utrolig energi og fortagsomhed. Og det var en indre kraft. Han havde meget mere energi end vi andre almindelige dødelige har. Det, der overraskede mig, det var, hvor sej han blev i det forløb, han gik igennem. Det var meget imponerende. Der var han virkelig cool og sej. Altså, han holdt virkelig fanen højt. Nu kan vi ikke flere. Tak for i aften. Altså, da jeg sendte pressemeddelelsen til Ritzau og bagefter uploadede på Facebook. Altså, jeg skrev mange pressemeddelelser for Kim. Og lige pludselig sad jeg og skrev det der. Og selvom jeg var forberedt, havde jeg nægtet at skrive det, før det skulle ud. Så det var sgu forfærdeligt, altså. Det var det. Jeg synes, at en af de sidste sange, han skrev, måske passer meget godt til lejligheden, hvor han laver en sang, der hedder Der bliver stille i verden, når vi er væk. Den synes jeg giver meget mening i hvert fald. Ingen ved, hvorfra vi er kommet. Ingen aner, hvor vi skal hen. Det eneste, vi ved, det er, at tiden går, og evigheden forestår. Ja, jeg vidste godt, at han var syg. Jeg var ikke helt klar over, at han var så syg, men altså, han holdt nok kortene tæt ind til sig. Og han har jo altid været en lidt privat mand, og han har også været en sårbar mand, så han er ligesom, nej, det holder jeg for mig selv. Var du klar over, at han var så syg? Ja, det var jeg. Det var jeg. Hvordan var det at have den viden? Det var jo på mange måder forfærdeligt, fordi at vi var så tætte, og jeg var så glad for ham på det personlige plan også. Så det var. Men det var også nødvendigt, jeg vidste det, fordi at jeg håndterede jo den professionelle del, vi havde kørende. Vi havde turnéer liggende og ting, vi skulle lave, så han informerede mig ret hurtigt om situationen, og så jeg ligesom kunne agere i det. Så professionel var han jo. Det var også en del af det, at vi holdt det hemmeligt, kan man sige, og vi så udad til. Og det var så tæt på som bandet, der heller ikke vidste noget. Så på den måde, så var det en underlig tid med et vist dobbeltspil, men også, det bragte os jo også på mange måder tættere sammen. Kim har jo i kulturlivet efter det kæmpe spor, men altså i hans private liv, der må jeg sige, at der skal vi jo ikke glemme og så sende en masse tanker til hans familie. Så vi beder bare guderne om dårvær. Ja, vi beder bare guderne om dårvær.
Hvad tænker du om alt det, der sker i de her dage? Det synes jeg det virker utrolig oprigtigt, altså. Det gør det. Det er sgu meget smukt at følge. Det synes jeg, der er. Han var et menneske, som ikke ville have brudt sig så meget om det, vel? Du ville ikke, men jeg håber da også, at han ville være blevet stolt af det. Jeg troede jo ikke, han kunne dø altså på den måde, men altså, det kan jeg ikke forestille mig. Så jo, altså, der kommer jo ikke flere sange. Så han gudskelov lave så mange. Og det er jo det, der måske er så stort, fordi at man har på fornemmelsen af næsten alle mennesker i Danmark har et eller andet forhold til det. Ikke? Selvom man tænkte, at han var stor og betød meget, så er det faktisk endnu større, end vi tænkte det. For det virker som om, vi er sådan lidt amputeret lige nu. Som land. Og det er måske at gøre det for højdragende, men sådan virker det bare. Jamen, jeg siger, kære Kim, tak for samværet. Det er vel også det, danskerne siger. Jeg kommer til at savne den inspiration og det modspil, man også fik gav hinanden. Ikke? Det kommer jeg til at savne meget. Jeg kommer til at savne måske at høre et godt nummer til. Det kommer jeg til at savne. Jeg kommer også til at savne, at vi... jeg har det sidste brev, hun skrev til mig hængende derhjemme. men det kommer jeg da også til at savne. Nu kan jeg ikke skrive til ham. Hvad vil du savne allermest, tror du? Ham. Simpelthen. Jeg var virkelig glad for ham. Og alle siger det der med, at nu bliver der stille, siger alle folk. Og det gør der. På sin line i et sanseløst sekund.